Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video vil jeg unboxe den her mystery box, som jeg har købt fra Normal, som I nok kunne se på videoen og titlen. Så lad os bare komme i gang. Okay, så her har vi posen, og lad os se, om vi kan åbne den. Okay, så nu har jeg åbnet den, og så nu vil jeg bare lige tage sådan nogle klipseting af her bagfra, I kan se. Og så trækker jeg noget random, og så skal vi se, hvad der er. Okay, 3, 2, 1. Der er handsæbe, eller håndsæbe med aloe vera. Sådan en bar, man kan sådan gnide. Okay, det første ting. Jeg tror ikke, jeg ved faktisk ikke, om jeg kan bruge det til noget, fordi jeg har sådan lidt lavet min egen sæbe, da jeg var på Skallerup. Men lad os se den næste ting. Det er som man kan bruge til under fødderne, eller på fødderne, tror jeg. Det er vist til, når man sover i et fly, tror jeg. Lidt weird. Okay, jeg ved ikke helt, om jeg kan bruge den, for jeg har kun fløjet én gang, så jeg ved ikke helt, om det bliver snart igen, men jeg må da prøve at tage den med der, og så kan I se en video af det. Okay, tredje ting. Det er en koral face mask. Som I kan se, så er den sådan meget fin. Som I skal huske, så har jeg købt det her for mine egne penge. Så det er ikke sådan, jeg vil jo for eksempel ikke blive så glad for sådan noget her. Men det er fint nok, fordi jeg skal jo ikke expect så meget, fordi det er mystery. Ja, okay, fjerde ting. Okay, der er meget hernede, okay. Der er sådan en. Hvor er de cute, hvor er den cute. Den er blå, oh my god, hvor er den. Okay, så det er sådan en hairclip. Okay, hvorfor kan jeg ikke åbne den igen? Der. Okay, den er cute, den er faktisk virkelig glad for. Og jeg tror faktisk også, den koster rimelig meget, så det er fint. Okay. Er det noget til en hund? Se, jeg har også fået den her. Jeg overvejede at købe den bare for sjov, fordi jeg synes, det der inde er flot. Cute. Okay, jeg er faktisk mega obsessed. Og jeg føler, det er sådan et tema, sådan, hvis I kan se. Så sådan her. Det er sådan blå og hvid og sådan grå, sådan lidt de samme farver. Jeg kan faktisk virkelig godt lide det. Sådan et tema. Okay, den femte ting. Det er endnu en face mask. Ja, det er en face mask, som I kan se. Der er det forsiden. Og den er faktisk også rigtig cute. Den passer ikke helt til det tema, vi havde håbet. Men altså, who cares? Okay, næste ting. En lipgloss fra W7. Den ser også god ud. Okay, lad os lige teste. Okay, der er plastik på, det kan vi ikke. Okay, den er jeg faktisk virkelig også glad for. Selvom jeg har alt for mange lipglosses. Ja, det smager godt. Men så tager vi den næste ting. Jeg er faktisk virkelig glad for det, jeg har fået. En lip mask fra det der er samme. Det her det er lipmasken, og det her det er face masken fra det samme sådan mærke. Det er sikkert noget, de sådan ikke har kunne dele, fordi sådan, sælge, fordi at der er ingen, der gad at have det. Okay, så har vi næste ting. Endnu en sæbe. Men den her, den ser sejere ud, så den kan jeg bedre lide. Ja, don't judge. Okay, vi er snart færdige. Endnu en blomster. Jeg synes ikke, den er så flot, men altså, okay. Jeg synes stadigvæk, den er flot. Okay, her har vi. Det er blush og highlightning i en. Jeg kan godt se, hvorfor de ikke kunne købe den. Prøv at se. Den er sådan lidt ødelagt her og der. Ja, det er fint. Jeg er faktisk glad for den, fordi jeg har ikke en en blush og en highlighter. En highlighter, som kan smøre ud. En blush har jeg med. Jeg har ikke en orange, så det er jeg faktisk lidt spændt på. Så har jeg den. Nej. Jeg gider ikke at have sådan nogle her.
Nej. Det sidder fast på ens... jeg kan ikke slet ikke lide det. Okay, sidste ting. Det her, det er gluen til den her. Jeg kan ikke bruge det her til en Okay, jeg håber, I kunne lide videoen. Det her, det er lige alle de der ting, jeg fik. Ja. Jeg håber, I kunne lide. Mine top 3 ting er den her. Den her. Og den er lipmask. Jeg kan ikke lige finde den. Men det er den altså der. Ja. Håber, I kunne lide videoen. Håber, at I vil se mere af sådan nogle her videoer.